Denne er en komplet guide på hvordan du køber produkter gennem vores service hos Unique Setups. Først starter vi ud med at join vores Discord, som vil være linket i beskrivelsen. Derefter finder du det produkt, du ønsker at købe inde i vores kanaler. Prisen vil stå under det produkt, du vil købe, både i danske kroner og IMS på SuperRAV-summe. Alle vores kunder bliver 100% holdt anonymt. Alting er krypteret in token. Når vi har fundet det produkt, vi ønsker at købe, går vi ned og finder Tickets og klikker Køb. Derefter fortæller vi, hvilket produkt vi ønsker at købe. Vi bliver derefter spurgt, hvilken betalingsmåde vi ønsker at bruge. I dette tilfælde vælger vi at bruge Emerald på SuperRAV-summe. Vi går derefter ind og sender 45.000 Emerald til Torben Larsen. Nu har vi sendt vores Emerald og modtager vores købte produkt. Vi får et link til Smash med en kode til produktet. Efter vi har fået linket, åbner vi det i en browser. Derefter tager vi den kode, vi fik på Discord, og sætter ind på Smash. Nu har vi fået adgang til at downloade filen. Derefter downloader vi filen og gemmer den på computeren. Efter vi har gemt filen på computeren, kan vi åbne mappen og se, at filerne ligger derinde.